Megaspace er et åbent værksted, hvor man kan komme og producere sine prototyper, blandt andet via 3D-print og laserskæring. Ideen i Megaspace er, at de studerende og mindre entreprenørvirksomheder skal have lov til at kunne lave prototyper af de designs, de laver, så de simpelthen kan få lov at stå med en model i hånden, uden at det skal koste dem en hel krig at få den lavet. Så de kan simpelthen selv få lov at producere deres egne modeller, og de kan komme ned og få hjælp til det, hvis de ønsker det. Der har været virksomheder nede, der blandt andet har 3D-printet dele til droner, og der har været virksomheder nede, der har laserskåret prototyper af mindre bygninger. For at komme i gang med Megaspace, så kan man komme ned i åbningstiden, og så kan man få lov at møde os, der arbejder hernede, og så kan man få lov at prøve kræfter med maskinerne hernede, og så kan man få et kørekort, så man kan få fri adgang. Er du blevet nysgerrig og kunne tænke dig at vide mere om Megaspace, så er du meget velkommen over for kantinen på campus, hvor der er åbningstider mandag fra 15 til 18, onsdag fra 12 til 15 og torsdag fra 13 til 16.